Hej, vi er Innocent. Vidste du, at vores juice er 100% naturlig og kun presset af den allerbedste frugt, vi kan finde? Det er det, som giver vores juice sin gode smag. Og derfor er Innocent elsket af alle, som elsker frisk frugt. Virkelig alle. Innocent Juice. Du finder os på Køl.